Jeg tror, at alle forældre, når man skal have sit første barn, tænker, at det her det er et helt unikt barn, jeg har liggende herinde i maven. Og da han så kom ud, så var han jo også altså helt sin egen. 18-year-old Nicholas Bednar comes on for Arsenal, who are looking to win the game. Bednar! What an arrival for him! It was one of the biggest times I have ever seen. Og Nicholas Bednar? Ja. Norsk eller svensk klub? Norsk, ja. Altså, jeg spiller ikke så meget i øjeblikket. Du må bare forstå, at det der taxi-incident, det har satme ikke gjort det nemt. Det kunne have sket for alle. Jeg er klar til at spille for FCK og give alt, jeg har som spiller og person for at levere og lykkes. Er det ikke sådan okay? Jeg tror ikke, han ved, hvor meget sult jeg stadig har. Jeg har nogle gange lavet den sorte vulv inden i mig bestemme i stedet for den hvide. Alle mennesker skal have lov til at gøre dumme ting. Og må lære ud fra det, og det har Niklas opgjort. 3 år her, hvor man virkelig kan banke igennem og lave masser af kasser og sådan noget. Det kunne være helt legendarisk. Jeg ser ikke, at jeg kan give dig de sportslige udfordringer, du trænger. Jeg har ikke så meget mere at sige. Jeg har en god idé om, hvad hans forældre har sagt til ham. Måske primært hans far. Nick er så dygtig, og der er rift om ham, så Thomas vil være tæt på. Og det er klart, han kom for tæt på. Man skal ikke være agent for sin egen søn. Vi skulle bare have været mor og far for ham. Det vil jeg da gerne indrømme. I've always said that your problem was your father. Nu har jeg ikke spillet i 2,5 år. Og jeg føler ikke, at jeg passer ind nogen andre steder. Der er ikke rigtig noget andet, der helt giver mening.